Homoseksualitet betyder i bund og grund, at man er tiltrukket af en af samme køn. Det har altid været svært at finde ud af, hvor stor en procentdel af verdens befolkning, der er homoseksuelle. Da de internationale undersøgelser, der er lavet rundt omkring i verden, har vidt forskellige resultater, der varierer lige fra 1% til 21%. Men i Danmark var der en undersøgelse i 2005, der sagde, at der var ca. 3.235 homoseksuelle mænd og 2.718 homoseksuelle kvinder. At være lesbisk betyder, at en pige er tiltrukket af en anden pige. Når lesbiske de har sex, så har de ofte brug af dildo eller finger. I Danmark der er der flere bøsser end lesbiske. Bøsse betyder, at en mand er tiltrukket af en anden mand. Under samleje vælger bøsser anus i stedet for det kvindelige kønsorgan. Nogle bøsser er meget feminine, mens andre er det stik modsatte. At være heteroseksuel betyder, at man er tiltrukket af det andet køn. Når heteroseksuelle har samleje, putter manden sin penis op i kvindens skide. Størstedelen af verdensbefolkningen er heteroseksuelle. Som betyder. Nej. At være transseksuel eller transvestit betyder, at man føler, at man er født i den forkerte krop. Hvis du for eksempel er en pige, så føler man, at man burde være født som en dreng. Så man går klædt som en dreng og opfører sig som en dreng. Eller en dreng, der føler, at han burde være født som pige. Det er også kaldet drag queen i visse tilfælde, at det er drengen, der går i pigetøj og med makeup og opfører sig som piger. Nogle vælger også at få kønsoperationer, så de får skiftet køn fuldstændig. Det kan være svært at springe ud som homoseksuel, på grund af, at det er en rigtig stor ting, og man skal være rigtig sikker på den, og man kan ikke løbe væk fra den, når man først er sprunget ud i det. En af de svære ting ved at springe ud er for eksempel, at man er bange for, hvad ens familie og hvad ens venner vil sige til det. For eksempel er der ofte mange, der har en idé om, at deres veninder så lige pludselig vil tro, at man er forelsket i dem, og det kan være enormt hårdt, fordi så kan man hurtigt komme til at føle, at ens veninder tager afstand fra en. Og det samme, hvis at man er en dreng og siger det til sine venner, man kan også hurtigt føle, at de vælger at tage afstand, fordi de synes, det er mærkeligt eller ulækkert. Og også især med ens familie, at man kan være bange for, at de ikke kan lide ens beslutning, eller at de vil gå imod den. Homo, bøsse eller lesbisk bliver ofte brugt som skældsord. I gamle tid har der været enormt meget diskrimination af homoseksuelle, lige så vel som der har været diskrimination af sorte. Ikke de samme rettigheder. Så det har været enormt hårdt at være homoseksuel i gamle tid. Nu er der ikke så meget diskrimination mere, men der har været enormt meget i USA og i Sydøsteuropa og Asien. Der er et program med nogle homoseksuelle, hvor der er blandt andet nogle kendte, såsom Jacob Holly og Gustav, og der er også mange andre kendte i verden, såsom Sara fra X-Factor, Simon Emil Ammitzbøll, han er politiker, og Thomas Bentham, som er sanger, osv. Der er rigtig mange, der er i tvivl om, hvilket køn de er til. Og faktisk i hver klasse, som vores klasse, sidder der i alt 2 elever i gennemsnit, der er homoseksuelle, men bare ikke ved det endnu. Og i gennemsnit i hver skoleklasse er der 4-5 elever, der når inden de dør at have et forhold eller en seksuel oplevelse med en af samme køn. Og hvis man er i tvivl, det er ikke nogen skam at snakke med andre om det. Tværtimod kan alting blive meget nemmere, hvis du snakker med en veninde om det. Hvis du lige pludselig kan se, da du først begynder at snakke om det, at det har du faktisk slet ikke lyst til, eller at du virkelig finder ud af, at det er det, du